udsigt. Er det tændt? Ja. Det står i vejen egentlig. Den kan jeg ikke tage den næste. Karina? Jo, men det er fucking hygge. Det er den der, det er udgangen til den. Jeg ved det godt, der er bare, der hopper. Jeg skal bare kilde Emma, og så falder hun altså. Nej, jeg kan ikke. Stiller vi bare tingene her? Ja. Men det, vi skal sgu da lægge det ind. Nej, man stiller mig der, det er meget. Hvor det er mig, den filmer. Ja, for mig. Ej. Du, den er white på. Nej, jeg har den. Ja. Ej. Nej. Det kan du ikke mene, det der. Nej, bro. Nej, bro, jeg røg rent faktisk lige en halv meter på. Står du op? Ja, jeg står. Ej. Er det sne på dem? Ja. På brillerne. Sådan kun ude siden af den. Er de fine? Ja. Ja, du burde godt kunne. Ja, det er fint. Liv. Hvad? Tak din telefon. Nej, jeg har. Nej. Nej, Emma. For fuck's sake. Emma. Emma. Seriøst? Jeg ved det faktisk. Tjek alle dine numre. Nej. Tjek alle dine numre. Men kan det være den der? Der ligger et eller andet derhen? Nej, jeg kørte ikke derovre. Nej, det er en ski. Men det er den her i lommen, den er åben. Hvorfor sådan det? Fuck it. Ej. Jeg kan ikke engang komme op. Vi tager pisten igen, og så ser vi. Det er jo sikkert, da du faldt. Har du ikke en eller anden? Jeg vil ikke lægge den inde her. Og mit dankort ligger bagpå. Jeg filmede det. Eller? Ej, jeg kan se mig selv. Ja. GoPro. Ja, tak. Nej, moments before disaster. Nej, ikke det. Alle de der mærker i sneen, det er ikke også det er mig, der sidder fast. Okay. Nej, bro, jeg røg rent faktisk lige en halv meter på. Ej, jeg er så lidt bange for at komme af. Ej, du klarer det. Det er i hvert fald lige sådan rød. Fordi de filmer. Møller. Ja. Hop, lige så snart vi åbner den her, så hop. Ja, nej, skal jeg ikke lave hovedspring? Nej. Jo. Nej, lav sådan en backflip med skrue på og alt muligt. Ja, okay, fordi sidst så sådan lavede jeg hovedspring. Det gik ikke så godt, men hvorfor jeg står tror, der det en var kraft på jeg fadet? Fuck, jeg sagde You got me spending all your money on me. Og vi skal nu.
Møller, du skal... Ej, sorry. Møller, hop af. Hop af, Møller. Har alle skiene nede? Backflip. Ja. I spiller en... I tager en große Günther. Nej, bro, det her min video starter. Nej, Andreas. Møller, du kan ikke bare gøre det der. Okay, vi skal hen til tallerkenlifterne. Jeg tror ikke godt. Hvad? Men var der ikke andre med? Nej. Var Ida Marie ikke om? Ej, sangen. Jeg ved ikke, om hun skal med ind. Hvorfor tager hun ikke med? Ej. Nej, ærligt, fuck det der hyttefrokosten. Det er så bozo. Bungo, cha-cha-cha. Yes. Ej, jeg har de samme handsker. Nej, der er ordentligt slippery der. Just saying. Slippery. Today. I choose not today. I choose my own destiny. I choose my own destiny. And that's gonna be today. Man kan ikke gå ned ad trapperne, så det kan man ikke. Nej, det er rent faktisk farligt. Ej, det er faktisk sådan pinligt, men sådan er jo en bus, man kan gå ned. Andreas is going down. Jeg kan altså kun tage ind til det. Jeg filmer Møllers struggle. Ej, mener du det? Ja. Hey guys. Møller, der kommer mange, der kommer mange. Jeg kan ikke gå hurtigt. Så hop eller et eller andet. Get down. If you can walk faster, then just run. Ja, det... What the fuck? Nå, hallo. Ja, selvfølgelig. Så lidt. Ja, men hun fandt ikke, og så blev hun ned, og så taklede hun mig bare. Kom. Tak, Oliver. Mommy, Oliver. Jeg filmer, Møller. Jeg filmer. Nej. Jeg gjorde det, thank you. Nej, der er der ikke. Andy. Der er næsten ikke noget. Andy. Jeg ved jo godt, hvorfor du falder. Vent. Er du okay, Emma? Jonathan, skynd dig! Hej! Nah. Tager vi en direkte?